Hej, skorpion! Så blev det februar måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at den her video, det er til skorpion, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din ascendant og månevideo, fordi nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så vil jeg lige benytte lejligheden til at takke Energiernes Hus i Auning for at holde et rigtig fint arrangement for mig og min tarotkort. Og sidder du derude og tænker, hvad er det der Energiernes Hus, så skynd dig ind på Facebook og kig på deres Facebook-side, fordi det er et fantastisk hus, hvor de har en hel masse alternative behandler. Bor du i nærheden, så sving forbi, fordi det kan jeg virkelig, virkelig anbefale. Det er nogle rigtig lækre lokaler, de har. Men lad os se at komme videre i teksten, for jeg har trukket nogle kort til, hvordan din februar måned kommer til at se ud, kære skorpion. Det første kort, du har fået, det er maskekortet. Så der er ligesom flere ansigter på spil. Der er den kloge, lidt ældre version, der siger én ting til dig, og så er der den yngre, lidt mere livagtige person, der siger noget andet til dig. Og sammen danner de ligesom en form for maske. Du skal passe på, at du ikke bliver kunstig eller beskytter dig selv for meget her i februar måned. Der er flere sider af samme situation her i februar måned. Jeg ser også enormt meget glæde, harmoni og lykke på vej til dig, men det er ligesom om, du ikke rigtig tror på den udvikling. Men det vil altså langsomt manifestere sig i februar måned. Jeg ser også vækst. Vi har de grønne blade hernede, og der er en kæmpe udvikling for dig her i februar måned. Tingene er ikke altid helt, som de ser ud, og det ser jeg altså i den her situation, ser det altså som en positiv ting. Så kan jeg ikke lade være med at sige, at der er et ønske på vej til dig. Hvad du ønsker, må du få. Måske du ønsker om bedre helbred. Måske du ønsker om bedre tider. Måske du ønsker om kærligheden. Måske du ønsker at få fred i din sjæl. Der kan være mange årsager til et ønske. Men begge kvinder bærer i det her billede en stjerne på kinden. Og når jeg ser en stjerne, så må man altså ønske. Så gør dig selv opmærksom på, hvad er det, du ønsker om? Måske du står i et trekantsdrama. Det kan være et kærlighedsdrama, men det kan altså også være i forhold til noget relationsdannelse. Så vær klar over, hvad din rolle er i det her drama. Men der er i hvert fald udvikling og vækst på vej. Du vil også have bedre med og nemmere ved at se tingene klart her i februar måned. Når det så er sagt, så er det ligesom om, du gennemgår en periode, hvor du føler dig lidt alene, du føler dig lidt forslået uden for samfundet eller sammenholdet. Hvis der er en gruppe, så er det ligesom om, at du føler bare dig alene. Det er ligesom om, at du skal gå din egen vej. Du kan ikke få lov at være med i fællesskabet. Måske du er indlagt på sygehuset, og det er den måde, der gør, at du er disconnected fra resten af familien. Det kan være, at du er udsendt som soldat, eller at du er taget på en længere rejse, og måske endda har lidt hjemvej i forhold til, at der sker noget særligt her i februar måned. Men du er altså meget alene i februar med dine tanker og dine energier. Når det så er sagt, så er der altså
så er der altså en beslutning, der skal tages. Der er faktisk flere beslutninger, der skal tages. Du har både The Chariot, og så har du to mønter. Lad os starte med de to mønter. De to mønter handler om at veje sine muligheder. Hvad er det, du går og overvejer i forhold til din økonomiske sans? Hvad er det for et valg, du skal træffe? To handler altid om et valg. Så hvad er det for et valg, du tager en beslutning på, eller vælger at gå med? Han har allerede sat sine øjne på en af tingene. Nu er det bare et spørgsmål om at føre det ud i verden. Det næste kort, The Chariot, handler om et retningsskifte. Hvad er det for et retningsskifte? Vi har de mørke tanker versus de positive tanker. Så jeg ser det altså som et valg i forhold til din tanker i det hele taget. Vi har tre personer her. Vi har også tre personer her. Så måske du er sat i et trekantsdrama. Måske at din frustration omhandler, at du sidder, at du er den tredje i et drama, skulle jeg til at sige. Jamen det behøver ikke at være kærlighedsdrama. Det kan lige så godt være tre veninder eller tre kammerater. Men der er i hvert fald noget uligevægt i forhold til de mennesker, menneskelige energier og relationer her i februar måned. Du skal altså tage et valg om det er noget, du vil gå ind i, eller om du skal flytte dig fra det. Og så har vi altså også, jeg er næsten også lige nødt til at sige, vi har altså universet, som taler meget klart til dig her i februar måned. Husk at lytte til din intuition. Din intuition er særlig skærpet her i februar måned, og din intuition vil i den grad råde og vejlede dig på rette kurs. Så husk at mærke indad, husk at mærke efter, hvad der føles rigtigt i det her vejskifte for dig. Så har du fået bærernes S. Bærernes S kommer med overflod, kærlighed, vitalitet, vækst, alt det positive. Vi har fuglen, som flyver ned, jeg vil næsten sige, det er svanen, selvom den er sort, ned til kongekronen. Så der er altså noget, du lykkes med, der er noget, du sejrer med. S'er er altid en ny begyndelse, så du står over for et kæmpe skift i dit liv i positiv karakter. Vi har hånden, som nærmest kommer op af vandet, som i øvrigt er fuldstændig spejlblankt. Så de ubalancer, du har haft følelsesmæssigt, vil altså blive mere stabile, når du kommer længere hen i februar måned. Der er i hvert fald positive forandringer til dig. Og så har vi magikeren. Magikeren kommer og hjælper med at bringe tingene i balance, energierne i balance. Så der, hvor du virkelig har været ude af kontekst i forhold til dine egne energier, hvor du har været i tvivl om, hvilken retning du skulle gå. Måske du har været i tvivl, om du skulle starte nogle nye projekter op i forhold til dit arbejde. Måske du har været i tvivl, om du skulle tage ud på en længere rejse alene eller i fællesskab med nogle andre. Måske det er nogle helt andre ting, som er oppe på tegnebrættet, men der er i hvert fald store energier, der arbejder med dig lige nu. Magikeren, han suger simpelthen energi op fra universet af, ned i hans hjerte, og han suger energien fra moder jord ind i hans hjerte. Så samtidig med, at du bliver bedre til at mærke efter din intuition, du bliver bedre til at sætte grænser, du bliver bedre til at finde ud af, hvad er det for nogle valg, du skal træffe, og hvad for nogle valg er de rigtige for dig, så bliver du altså også mere stabiliseret. Det bliver bedre for dig, eller det bliver nemmere for dig ligesom at mærke energierne fra
din indre energi, og det er noget værre vrøvl, jeg sidder og siger lige nu. Jeg må hellere få studeret den her læsning. Så overordnet går du fra lidt de tunge energier i starten af måneden, fra at føle dig ensom, fra at føle dig uden for fællesskabet, til at du skal træffe et valg, en beslutning i forhold til, som påvirker din økonomi. Og så er der et retningsskifte. Der er altså noget med et trekantsdrama. Der er noget med tre personer, som virkelig kommer til at fylde her i februar måned. Det kan være en arbejdsrelation. Det kan være et trekantsdrama. Det kan være i forhold til nye projekter, der skal opstartes. Men det er altså med til at påvirke et retningsskifte i dit liv. Og ved, at uanset hvad du har af bekymringer om fremtiden, så kommer magikeren altså hjælper dig med at skabe balance igen. Det var noget værvulapyg, jeg kom med lige før, det beklager jeg. Og så har vi altså bærernes S, som hjælper dig med at skabe vækst, harmoni og glæde. Det er jo et af de største kærlighedskort, vi har i tarot, og det har du fået. Så der er virkelig held og lykke til dig. Det aller sidste kort, jeg har trukket til dig, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på. Og du har fået en kalkit, travle tider og multitasking. Tag ansvaret for dine planer i denne travle tid og undersøg ærligt de underliggende grunde til, at du har travlt. Så har du i virkeligheden travlt, fordi du prøver at flygte fra noget. Og hvad er det, du flygter fra? Er det det her drama, der finder sted? Er det dine tanker? Er det frygten for at skulle forholde dig til din egen mavefornemmelse? Det er i hvert fald gode spørgsmål at stille dig selv. Kære Skorpion, det var hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg ønsker, du får en helt igennem fantastisk februar måned. Smid en kommentar, del eller like opslaget, det vil være dejligt. Og ellers så ses vi igen i marts måned til endnu en læsning. Kan vi have det godt? Hej hej!